Vi kan alle sammen godt lide historier om underdogs. Den her undertippede mand eller kvinde, der skal op imod en langt større person, dygtigere person, eller måske en hel virksomhed, altså historier som Rocky og Aaron Brockovich, og sådan, hvor den lille mand vinder. Vi kan godt lide historierne, men vi kan ikke ret godt lide at være underdogs. I hvert fald ikke de fleste af os. Og så er det jo godt at vide, at det måske ikke behøver at være sådan, som man egentlig tror. Det er noget af det, som Malcolm Gladwell har skrevet i den her bog, David og Goliat. Malcolm Gladwell, han er sådan en omvandrende TED-talk, kan man sige. Han er journalist, han har også holdt nogle TED-talks, og han er rigtig god til at fortælle historier, men ikke mindst opstøve historier, som på en eller anden måde kan være typiske for en større tendens. Og når han så formidler de historier og krydder med lidt videnskab, så står det meget klart frem. Et klart budskab. Han er fantastisk dejlig at læse. I den her David og Goliat, der tager han så hele det her med at være underdog op. Og han gør det faktisk ved at tage udgangspunkt i David, historien om David og Goliat. Hvor vi jo tænker, at den her kæmpe Goliat og den lille hyrdedreng David, og hvordan kan den lille hyrdedreng vinde over den store kæmpe, men det viser sig, at han gør det, og derfor kan vi godt lide historien. Han prøver at betragte det som en videnskabelig historie, altså et historisk fænomen. Og ikke sådan i den deciderede bibelske forstand, men prøver at tage udgangspunkt i, der har været et slag, hvor der står den ene side af hæren, den anden side af hæren, og så træder den største frem. Fra den ene her, og så vil de gerne have en, der kæmper mod ham. En stor kæmpe, han står dernede, og så skal de finde ud af, hvem vil gerne kæmpe mod ham. Og det er der ikke ret mange, der gerne vil, fordi han er en stor mand, og alle føler sig som underdogs, og så kommer den ultimative underdog så frem. David, en hyrdedreng. Og han går så ned mod kæmpen og vinder over kæmpen. Det er ikke en spoiler, det ved vi jo sådan set godt. Men der prøver Gladwell på en meget typisk måde at prøve at se på, jamen, hvem var egentlig underdog her? Var det den lille hyrdedreng? Eller var det den store kæmpe? Og det, der sådan er meget sjovt, er, at han prøver at se på, hvorfor var Goliat egentlig så stor? Jeg vil lige prøve at læse op for dig, hvad det er, han skriver der. Og det er meget typisk Gladwell, det her. I dag mener mange medicinske eksperter, at Goliat led af en alvorlig sygdom. Han lyder og ser ud som en, der lider af den lidelse, der hedder akromegali. En sygdom, der er forårsaget af en godartet svulst i hypofysen. Svulsten udløser en overproduktion af det menneskelige væksthormon, hvilket kan forklare Goliats størrelse. Parentes, den højeste person i historien, Robert Wadlow, led af akromegali. Ved sin død målte han 2,72 meter og voksede til synladende stadig. Og så går han så i gang med at forklare det her. Og i øvrigt også, at akromegali, hvad det nu hed, at det også kan medføre nogle synsforstyrrelser. Og noget af det, som Goliat er citeret for, det er det her med, at han siger til bondedrengen, kommer du med pinde? Og der er også en, der fører Goliat ned til slagmarken osv. Hvilket man kan forklare, hvad han har stor rustning på, det kan være lidt tungt. Men hvis nu leder det her akromegali, så var han stor og synsforstyrrelser. Og så er han jo pakket helt ind i kampudstyr, så han er virkelig langsom. Og hvad er det hyrdedrengen uden rustning og alle de ting? Hvad er det til en fordel? Han har hurtigheden, han kan bare løbe rundt om Goliat, og han har den her slynge, som kan kaste sten afsted. Og det er datidens automatrifler. Han kan plukke Goliat ned, uden at Goliat på nogen måde kan nå hen til ham. Fordi han er tung, og fordi der er smattet og så videre, så hyrdedrengen har frit skud, og så vinder han selvfølgelig. Og om det så er en rigtig fortolkning af historien, det vil jeg egentlig ikke gøre mig til herre over, for det ved jeg jo sådan set ikke. Men det er en inspirerende historie. Fordi det Gladwell så gør gennem bogen, det er at tage en masse andre historier, hvor man tror, at ens baggrund, ens handicap, hvad det nu kan være, er ligesom Davids kamp mod Goliat. Men hvis den så er moddaget som Davids kamp mod Goliat, så kan det faktisk være, at det kan vendes til en fordel. Og det er fedt, når man er iværksætter, når man har op mod de store, når man har et eller andet imod sig, og så kunne læse historien, David og Goliat, og se, måske er det hele omvendt. Sådan en typisk ting, det kan for eksempel være det her med, at jeg er en lille mand, jeg skal kæmpe mod en stor virksomhed, men ligesom Goliat, så kan en stor virksomhed have virkelig svært ved at vende sig rundt og vende skibet, hvis der nu kommer en ny tendens. Det ser vi for eksempel i forhold til disruption og
det her, som de store virksomheder er bange for. Det er ikke en anden stor virksomhed. Det er to fyre i en garage, der finder ud af noget andet fyre eller fyrinder, eller hvad det hedder. Fordi at den enkelte kan have hastigheden og hurtigt beslutte sig for noget. Kan vende skibet så hurtigt, som at vende sig rundt på en stol. Det kan også en typisk måde at se David mod kamp og Goliat på en anden måde. Så derfor kan jeg virkelig anbefale det. Det er dejlig letlæsning. Gladwell finder, jeg ved ikke, hvor han finder de historier fra, men han finder nogen. Og det, der sådan kan være med det, det er jo, at, og derfor den ikke er højere op på listen, det er, at, at det ikke, kan man sige, det er gode historier, men det er svært sådan at vide, hvad værdien egentlig af dem er. Det kan inspirere, men jeg lige prøver at gå lige ud af kamera her, løfter lige bogen op igen, for der er sådan en ting, sjov ting, jeg bemærkede om bag på bogen, hvor der også står, at David og Goliat, altså bogen, trækker på historie, videnskab, psykologi og fortællinger, bla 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 bla. Og det er bare lidt sjovt, at historie, videnskab og psykologi, altså historie og psykologi, det er så ikke videnskab, eller hvad? Det kan være en dårlig oversættelse, det ved jeg ikke. Jeg synes bare, det var en lille spidsfindighed. Men jeg kan i højeste grad anbefale stort set alle Gladwells bøger og TED Talks. Der tror jeg, der er en TED Talk for hver bog, han har givet. Men David og Goliat, det er min anbefaling.